Hello guys, ito tayo magtatapon ng basura. Ila, mga sapatos, tatapon ko na lang. Hindi na nagagamit. Kaysa naman, nag-ipon ako dyan. Yan, upisang ko dito. So, ayan. Ito. Ayan. Ayan. Ito. Lahat yan. Tatapon. Ayan. I'm gonna throw away. Yeah, paro ini me. Then you tell me. Yeah, men det det kan du poste. Er det ikke min den der? Nej, det er mere ikke. Nej, det er også for store. Ja, det. Det er det, de skal også ud. Ja, ja, de er jo og godt. De er jo totalt møde og ødelagt. Det er din sikkerhedsskud. Vi skal på lossepladsen i Adem. Kan du gøre noget, om det er genbrug? Jo, det er genbrug. Nej, nej, det er lossepladsen. Det er det ikke, det der. Det kan og så du selv købe med, men jeg skal ikke ud. Det skal de afviser det lige med det samme. Det er gode stadigvæk. Se, den er ikke engang brugt. Den der, den er meget fint. Ja. Det er. Og den der, jeg har brugt meget, men alligevel. Den er ikke så meget. Den er ikke brugt så meget. Den der de brugte kun en gang. Det er til konfirmation. Men det er den gang. And this one. Jeg har brugt meget. Men det er hun har. Har bygget den. Jeg gider ikke mere. Så det skal også ud. Og den der, det skal også ud. Jeg har aldrig brugt det. Nu jeg har brugt en gang. Jeg har brugt en gang. Og den der, jeg har brugt mig. Så det skal også ud. Og den der, den har også brugt mig. Den er aldrig brugt. Det er aldrig brugt, den der. Jeg tager ud med den. Og den der, jeg har brugt. Ikke for mig, men den er brugt. Ikke så meget. Jeg tror, jeg brugte 2 gange, eller 3 gange. Og den der, den er helt brugt. Sådan. Og den der, jeg brugte 2 gange. Bruktugan. Så, ud med det. Det var det. Den der jeg beholder. Jeg tager min på arbejde, fordi jeg bruger, når jeg skal i bad. Og den der også jeg beholder. Jeg beholder den. Det er, ja. Eller bare ud. Jeg gider ikke have det. Smid ud. Sådan. Så alt den der, det skal ud igen bruges. Hvis de kan. Så er der mere. Den der jeg bruger.
Og den vil jeg så. Og den der, det er en mere. Og affald. Så. Så det var det. Alt den der, det skal ud. Nu skal jeg skal ikke komme nogen mere i sko eller nogen. My promise. I'm not gonna buy anymore. I will buy only if I need it. But this time, I don't buy anything. I have to save money. Because I wanted to travel. This time, this skal være ud alle sammen, den der, jeg kan ikke bruges længere. Ja, det var det. Så, jeg skal bare tage ind i bilen. Det går under at smide ud, men det går ikke nogen. Det er only one time during the confirmation. Yeah. And this one also she used only once. And she don't like it anymore. Yeah. It's hard to throw it away, but that's fine. Instead of keeping here, take a lot of space. Time to go.